Alt for ham er også for 3. april Vidste du dog? Jesus sagde om Jerusalem. Vidste du dog? Ja, selv på denne din dag, hvad du tjener til din fred. Men nu er det skjult for dine øjne. Lukas 1942. Jesus var draget ind i Jerusalem som sagde her. Byen var rystet i sine grundvolde. Men en fremmedartet Gud holdt til i byen, den pharisiriske stolthed. Den var religiøs og retsgreffen, men en kalket grav. Hvad er det, som gør mig blind for denne min, min dag? Har jeg en fremmedartet Gud? Ikke en afskyelig uhyre, men en til tilbøjelighed, der regerer mig mere end en gang har Gud stillet mig ansigt til ansigt med den fremmede Gud, og jeg troede, jeg skulle opgive ham. Men det gjorde jeg ikke. Med nød og næppe slap jeg gennem krisen og finder stadig mig selv i besiddelse af denne fremmedartede Gud. Jeg er blind over over for det, som angår min fred. Det er forfærdeligt, at vi kan være i den situation, hvor Guds ånd uhindret skulle kunne nå os, og dog vokser vores fordømmelse i Guds øjne. Vidste du dog, Gud går direkte til hjertet, mens Jesus har tårer i øjnene? Ordene indeholder strafskyldig ansvarlighed. Ansvar, Gud gør os ansvarlige for ting, vi ikke ser. Men nu er det skjult for dine øjne. Fordi tilbøjeligheden aldrig bliver opgivet. Hvilken bundløs sovmodighed sør i, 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 dette kunne have været. Gud åbner jeg aldrig døre, som er blevet lukket. Han åbner andre døre, men han minder os om, at der er døre, som er blevet lukket. Han åbner andre døre, men minder os om, at der er, der er døre, som vi har lukket. Døre, som aldrig burde være blevet lukket. Tanker, som aldrig burde have været blevet tilsmust. Vær aldrig bange, når Gud fører fortiden tilbage, da erindringen har et frit løb med sin angre, øvelse og sorg er den en Guds Gud vil for fremtiden vinde dette kunne have været til til en underfuld gudstyrelse.